Ryan, udebane kamp mod Vejle. Hvad ser du frem til? Et spændende opgør. Det begynder at spidse til i rækken. Så det gælder om at vinde. Fordi gør vi ikke det, så er nogle hold, der nok kommer op på siden af os eller overhælder os. Så det er en vigtig kamp. Og Vejle, hvad er det for modstander, vi kommer til at stå overfor? Jo, det er lidt anderledes hold i forhold til andre i Superligaen. Andre hold, der rykker op. De har nogle spillere med nogle færdigheder, som ikke er normalt i Superligaen. De er gode ind mod en og er meget sådan individuelle i måden, de spiller på. De kan godt sætte en mand og skabe noget ud af det. Så det gælder om at være opmærksom, men samtidig også for vores spil til at fungere. Stadion over, der er vi vel også ganske gode minder som OB'er. Seneste oplevelse derovre. Hvordan husker du den? En stor oplevelse. Det er faktisk en af de største, jeg har haft i OB. Efter en periode, hvor vi har haft det lidt svært, der møder der 2.000 OB-fans op til opvarmning. Og allerede der var man ikke tvivl om, at vi ville vinde den kamp. Og den kamp blev ligesom et vendepunkt for os som hold. Så det er et mindre står klart, udover at jeg selvfølgelig også scorer. Når man så tænker tilbage på sådan en kamp, kan man så endnu tydeligere mærke, hvad de der fans egentlig betyder, og hvad det betyder, at de ikke er der nu her? Ja, det kan man. Det er sjovt, når man sidder og ser highlights fra sådan en kamp, og hvor meget anderledes det er at spille. Det er en anden nerve, og desværre så har vi vendt os til, at det er uden lige nu. Men vi glæder os helt vildt til, at der er fans igen, der kommer og støtter os. Og fans og lege, hvorfor tager vi de 3 point i morgen? Vi ved det mere. Jeg synes, vi er inde i en god periode, og vi har fået skabt en base, som giver os noget ro på, og gør, at vi kan få lagt mere på i forhold til det offensive spil.